Gutter, ved I hvad jeg lige har set? Hvad laver du? Nej, det er ikke vigtigt lige nu. Prøv at høre, prinsessen er blevet kidnappet af sin onde stedfar, og vi må ud og redde hende. Er prinsessen blevet kidnappet? Ja, det så jeg. I må ud og finde hende. Tak. Godt. Svældepak. Ja, jeg pakker. Vil I ud og redde prinsessen? Det er læst og utroligt. Så vil jeg blive konge. Op nu! Hvad vil du med mig? Hvad vil du med mig? Du har ikke noget at bruge mig til. Jeg har masser at bruge dig til. Masser. Efter din mors død skulle jeg have været konge. Jeg skulle have regeret over hele Arsø. Hele Arsø. Dette skulle have været min krone. Hvad fanden bilder du dig ind? Vi er på vej ud for at finde prinsessen. Hun er blevet bortført. Flygt dig, så vi kan komme forbi. Se, jeg har fundet en guldsko. Hey, se der prinsessens guldsko. Prinsessen? Hvor fandt du den? Det er mig. Astrid? Ja. Nej, vent på mig. Jeg vil også med. Vent på mig. Jeg vil også med. Ej, nu gider jeg altså ikke mere. Nu har vi gået rigtig længe, og jeg vil gerne sove og hjem. Og skal vi ikke bare give op? Nej, vi skal ud og finde prinsessen. Kan vi ikke klare det gifte mig ind, og jeg kan få det halve kongeri. Nej. Hvad er det der? Nej. Det er en drage! Tangreb! Så får jeg endelig mit halve kongerige. Hjælp! Et skridt nærmere, jeg dræber hende. Den kniv gemmer over hendes hjerte. Jeg tager ikke det her. Hjælp! Det er jo farligt. Så, prinsesse. Jeg er her nu. Nu er en hals. Nå, nu min elskede. Nu må vi skynde os hjem og sørge for, at Leslie også kan få et ordentligt kirkebryllup.